Hi guys. Post your oversized fit and then what's underneath. Yo, hard man. Skal man bare sige til pigerne der? Så post det bedre sådan en nøgen. Like, I don't get why people make fun of me because I'm eating chips. Like, it's good. Køya? Ja, no kyang isseo? Geugeun ni kyoyang이야? Igeun ni kyoyang이야? Cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I've never felt the way for no- Altså, jeg er ikke fattet den der driver stance, jeg fatter ikke, hvor den kommer fra, mand. Jeg bliver syg i hovedet af det. Hvem er hende der? Fint strong, man. Hvor sidder Travis Scott der? Giv hende et glas vand. Giv den et glas vand. Snyft. Ærligt, det gør. Det er jo sådan noget her musik her, kvinder lytter til, når de er triste, og de er ked af det. Hvis deres kæreste slår op med dem, eller de er bare heartbroken, gør. Og så er der også mænd. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Swag. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Hvad her, det kan ikke betale sig at være trist. Tid og penge, og jeg har lavet for mange penge, mand. Så nu skal jeg bruge tiden på noget andet, og det er kraften ikke at være trist, mand. Jepper, mand. 13-12, klar på vold. Okay. Det er også godt nok. Ærlig, mand. Man skal bare høre noget. Bente. Møse Bente. Glem, hvad du hed. Fuck det der tomsnak. Hvad sker med det? 13-12, klar på vold. No. Nå, men Karin, jeg er sikkert ikke blevet lagt. Jeg er gitt. Chillin' on a weekend like usual. Watching SpongeBob and Scooby Dooby Doo. She took the wires to my PlayStation. She doing too much. I didn't wipe my butt. I just pooped and got up. She got the cutest daughter, so I went to pick her up. Then almost tossed her, cause she really kicked me right in my nuts. I had to put some ice on him. Scooby Dooby Doo. Hey, get out. Dance is super spiller. Next thing. Altså, jeg vil bare lige sige, lige nu er du altså kun 480 kroner fra at få gratis fragt. Hvis du har en rabatkode, så skal du bare lige sige det nu. Rabatkode? Så er vi kommet til vilkår og betingelser. Jeg skal bare lige have dig til at acceptere dem. Bare sige ja, det gør alle. Jeg siger bare ja. Ja. Super. Dankort eller Mastercard, Visa-kort, skal det være PayPal? Vi har også mobile pay. Hvordan vil du gerne betale? Bare Dankort. Ja, det er fint. Er du en robot? Robot? Nej. Det skal jeg lige have dig til at bevise først. To sekunder. Hey, hvad så sammen? Jeg har et tip til jer, hvis I godt kan lide kinderæg. Følg med. Så tager jeg æggene ned i, tager æggene ud, sætter kinderæg i. Jo, det virkede. Hey. Det er jo ikke et lifehack, det er bare teori. fuck. Det er jo bare dumt, det der. Hvad fuck, mand? Han bred hjernen, eller hvad? Hey, hvad så sammen? Jeg har et tip til jer. Ej, det er den 1. april. Fortæl mig, du ikke har 34 kroner på kontoen, uden at fortælle mig, du ikke har 34 kroner på kontoen. Hey, hvad så sammen? Are you nervous to slide into their DMs? I've got you covered. Okay, don't listen to anything she says. Listen to this. Kom en gang ind i den søgeshow, og så var der en, der sagde, er det ikke Jackson, der sagde hej, og så sagde de, never mind, det er en han. First thing you do, you follow her. Or follow him. You like a couple pictures, they might like some back, they might follow you back, who knows. But either way, when you go to message them, here's what you say. You go, did you hear that? And then they're gonna go, hear what? Like, what is wrong with this person? And you're gonna go, replying back, your heart, it's crying out for me. Boom! Are you nervous to slide into their DMs? Fuck, det er bare hit and miss det der, man. Enten så går den bare, eller så går den bare overhovedet ikke. Ja, tak så. Det er da flot ur, det der, man. Ja, men tak for det. Det synes jeg da også. Jeg har ikke set det før, synes jeg. Kan man købe det herhjemme? Nej, det tror jeg ikke. Det er noget, de kalder Richard Mille. Hvad koster sådan et Richard Mille ur? For mig er det bare et stykke plastik, der stiger i værdi. Lidt ligesom et G-Shock. Og hvor meget stiger det? Godt og vel en lille million kroner på en god dag. Og så får man råd til at købe sådan en fleece også, ikke? For kan det vigtigt. Som er Louis Vuitton, så vidt jeg kan se. Ja, men den er varm, Martin. Det er jo det kolde tider. Fuck, hvor er han vigtig, mand. Den er varm, Martin. Det er kolde tider. Så glemmer man bare, at jeg er sådan sur. Hvad har jeg gjort? Nå, det er glemt. Hør her, jeg mangler drama i mit liv. Det var med vilje, ikke? Det var med vilje. Standarddrama. Fuck, hende er så død, bare. Jeg sad bare og læste op, hvem der så streamede, jo.
Ja, jeg har slunket ind til død, bror. Hvad mener du? Hvad mener du? Jeg er nødt til at sige færdig, for at chatten de begynder at rette mig jo. Altså, jeg var gerne med at ramme folk op, og så sad folk altså. Så. Se her. Du er færdig. Det var jeg da ikke. På ingen måde. Nu synes jeg godt ikke, I sidder og fuldstændig og... Suck my nuts, I'm so fresh, you suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Ah, okay. I'm so fresh. Åh ja, så. Det er godt nok. Oh my god, der kommer en scooter med fuld arm om hånden. Nej, det er jagtet til, det går en situation, som er skævet. Fuck, man, de har masker på alt muligt, man. Subaru. Ja, jeg er ude. Jeg er fucking ude. Det er for sygt, det der. Ja, det er for... Nå, så du er det, der sker, når man slår to flintesten sammen. Nej, det er da en gnist. Jeg er en terrorist. Nå. Nå. Der er en, der rigtig har tisset på din sukkermad. Being alive is hurting. The person that sent you this video is requesting that you please send them the, big booty pics. Now, not entirely sure what that means, but you should probably do it. The person that sent you this video is requesting. Ej, hvor er jeg glad for, at du ikke er tysker. Alle de drenge, de sover mig. Hvordan er det, at du ikke er tysker? Hæ? Wie heißt du? My name is... My... Christian? Ej, hvor er jeg glad for, at du ikke er tysker. Good one. Alle de drenge, de... Ja, det synes jeg helt klart, du skal gøre. Jeg tror faktisk, at I er ret seksuelt hårpisset. Ja, det synes jeg helt klart, du skal gøre. What happens now? Oh. Well, I didn't get enough time to prepare for that. Holdning til der hedder Thomas, det er de mentalt handicappede. Altså helt... Be like, jeg kan aldrig finde en lojal kæreste, hvor er de? Det er også rigtigt. Frederik, det er fordi, du er et fucking sexistisk røvhul, som ikke skifter sengetøj, som ikke vasker dit røvhul. Hey! Jeg skifter altså sengetøj. Be like... I can't fucking compete! I just can't fucking compete! Can you get the fuck out? I can't fucking compete! Where are you going? You're lost? I am so... What's the loudest thing you own? Stop! It's my food! Let me eat! Why the fuck do you keep looking at her? What's the loudest thing? Yes, y'all. What your bridging method says about you. Part 1. Straight bridging. You have no clue what you're doing. What is going on here? Breakfast! Nice. Contra! Woman rights of Clash of Clans. What do you think this is? I think it's... They call me Young Dagger Dick, that's my handle, yeah. Yeah! Reasons why you need to join my bedrock round. Gentag efter mig. Jeg vil gerne bede dig om at holde dig væk, inden jeg ringer til politiet. Jeg vil gerne have, at I holder jer væk, inden jeg ringer til politiet. Er du for sjov? Han lyver over! Walla, vi har lige fundet fisk. Skidt på, bror mand, du lukker diller! You stole it in the truth. I can't. Read 3 hours ago, fuck you then. I don't care if you ever message me again. Bitch. Fucking love of my life, what's up, what's up? Red. So it's like drugs. It's better than drugs, Jeremy. I know what you chasing, you can only get this from. Yo, the Amados. My merch is here. Do I look like I give a fuck? My merch is here. Så er der faktisk nogen, der er klar herinde. Ah, for sig! Så er det nu. Ja. This girl I was talking to said, I'm so glad you're not a nerd, because all they want to do is talk about computer parts.
Browse privately and securely with Tunnel Bear. This girl I was talking to said, that would be my home. Oh, and it is lovely, just beautiful. You know, you are quite a decorator. It's amazing what you've done with such a modest budget. I like that boulder. That is a nice boulder. Sheesh! Og der er fat-shaming, og så er der fit-shaming, ikke? Og det kan godt være usundt at være for tynd, men det kan også godt være usundt at være for tyk. Du må gerne sige til en tynd person, at spise noget mere og sådan noget. Men lige så snart du siger til en tyk person, spis noget mindre, så det må du ikke. Altså, det er præcis det samme jo. Prøv, der er fat-shaming, og så er der fit-shaming, ikke? Og hvad, så han er bare sådan en hakket 17-årig, der bare spændende.